Det har været rigtig spændende at starte på studiet. Det er klart, at i starten der kan det godt være lidt nervøst, det her med, at man skal op og møde en hel masse nye mennesker, nye undervisere og en helt ny skole også. Men det har egentlig været super let, fordi at man møder tuserne i starten, som ligesom tager en i hånden og viser en rundt på skolen og får sat gang i sådan de sociale aktiviteter. Og så generelt sådan undervisningsformen, den er også meget sådan, det er ikke kun forelæsninger, men der er også de her holdtimer, hvor man får lov at komme ud i nogle grupper og sidde sammen og lære hinanden. Meget trygt at starte.